En gang imellem kan man løbe ind i det, man kalder hyperboliske funktioner, og det er nogle funktioner, der har nogle egenskaber, der minder lidt om sinus og cosinus, men alligevel lidt anderledes. Og dem, vi løber ind i, det er en, der hedder, hvad hedder det, cosinus hyperbolisk, og den bliver simpelthen bare kaldt cos h, og er givet ved, at vi har e i x'te plus e i minus x'te, og så deler vi værdien af det her med 2. Tilsvarende har vi en sinus hyperbolisk, som har et udtryk, der minder rigtig meget omkring det her, med det sinus i e. Sinus hyperbolisk er givet ved e i x'te, så ikke plus, men minus e i minus x'te, så også delt med 2, og så bare for at fuldende det her, så har man også tangens hyperbolisk, der så er givet ved sinus hyperbolisk delt med cosinus hyperbolisk, altså e i x'te minus e i minus x'te delt med e i x'te plus e i minus x'te. Og skal man lige prøve at skitsere de her funktioner, så cosinus hyperbolisk, den vil ligge heroppe af, og så vil den gå opad til begge sider. Mens sinus hyperbolisk, så han er lige lidt forskudt fra den anden her, den vil ligge cirka sådan her. Og hvor den også kommer til at gå op mod meget høje værdier her og mod meget lave værdier her, men den går igennem 0,0. Og tangens hyperbolisk, det er, og hvor den hul er, den ligger. Den prøver jeg lige at se på her. Den giver værdier, der ligger mellem minus 1 og 1, sådan som jeg lige kan huske. Og så ligger den noget i stil med det her. Godt. Men lad os prøve at se lidt nærmere på nogle egenskaber ved de her funktioner, hyperboliske funktioner. For eksempel, hvad er den afledte af cosinus hyperbolisk? Og det er den afledte af definitionen på den, altså den her e i x'te plus e i minus x'te delt med 2. Og det er så nogenlunde til at tage den afledte af. Vi har en halv. Det er en konstant, der bliver gang på det hele. Så skal vi have differentieret e i x'te. Det bliver til e i x'te. Og vi skal have differentieret e i minus x'te. Det giver e i minus x'te. Og så har vi den der minus x, der bliver differentieret. Det giver den minus her. Så det vi får ud, det bliver så e i x'te minus e i minus x'te delt med 2. Eller også en størrelse, vi kender som sinus hyperbolisk. Sådan her. Og tilsvarende kan vi gøre præcis det samme med sinus hyperbolisk. Og hvis vi gør det, finder vi ud af, at det bliver til cosinus hyperbolisk. Så hvor man med sinus og cosinus skal differentiere 4 gange for at komme tilbage til start, så med cosinus hyperbolisk og sinus hyperbolisk skal man differentiere 2 gange, og så kommer man tilbage til start. Altså vi kan skrive, at den fjerde afledte med hensyn til x er sinus til x. Det bliver også sinus til x. Og tilsvarende har vi, at den anden afledte med hensyn til x er sinus hyperbolisk. Det bliver også sinus hyperbolisk. Så det er jo sådan et eksempel på, hvor at sinus og sinus hyperbolisk minder lidt om hinanden. Selvom de selvfølgelig også har nogle lidt alternative egenskaber i forhold til hinanden. Så ligesom man har en formel for, at man kan bruge Pythagoras på sinus og cosinus, så hvor man har sinus til x i anden plus cosinus til x i anden lige med 1, så har man en tilsvarende formel for sinus hyperbolisk og cosinus hyperbolisk. Det hedder cosinus hyperbolisk til x i anden minus sinus hyperbolisk også til x i anden
at det giver noget. Så lad os lige prøve at se, om vi kan regne ud, hvad det bliver til. Og der tager vi udgangspunkt i definitionerne igen, så der havde vi e i x plus e i minus x delt med 2. Det hele skulle så i anden. Og det skulle være minus, og så havde vi e i x minus e i minus x delt med 2. Det skulle også i anden. Og så kan vi ellers begynde at se, hvad vi kan regne ud herfra. E i x gange med sig selv, det giver e i 2x. Så har vi e i x gange minus e i minus x, og den anden vej rundt, det giver alt i alt plus 2, fordi vi har e i x gange e i minus x, det giver 1, og så har vi e i minus x gange e i x. Så derfor 2-tallet, og så plus har vi e i minus 2x, fordi vi har e i minus x, det vi ganger med e i minus x igen. Og så nede i nævneren, så har vi 2-tal, vi skal gange med. 2-tal, det giver 4. Og så skal vi lave samme nummer herover. Så der har vi e i x, der bliver ganget med sig selv, så det bliver e i 2x. Så har vi den her, der så bliver til minus 2, fordi vi har e i x gange minus e i minus x. Det giver minus 1 og den anden vej rundt. Og så den sidste, så har vi e i minus x, eller minus e i minus x, der ganger med sig selv. Det giver så e i minus 2x, og også det hele delt med 4. Og så kan vi begynde at gå på jagt. Er der nogle ting, der går ud med hinanden her? Der har vi e i 2x, der går ud med minus e i 2x, og e i minus 2x, minus e i minus 2x, så de går også ud med hinanden. Så det vi har tilbage, det er, at vi har 2 fjerdedel minus minus 2 fjerdedel, eller 1 alt i alt. Så der har vi den her sammenhæng med sinus og cosinus, hvor de to i anden giver 1, og hvis man så trækker cosinus hyperbolisk og sinus hyperbolisk fra hinanden, så får man lige præcis 1 ud fra det også. Og det er nogle sinus og cosinus hyperbolisk løber man en gang imellem ind i, og et af de steder, man for eksempel løber ind i cosinus hyperbolisk, det er, hvis man har en elledning, der ligger her mellem to master, så den ledning, den form ledningen vil følge, når den er i hvile, det vil være en cosinus hyperbolisk. Og så vil man have en eller anden faktor, man skalerer den med her, og man vil også have noget, der flytter den frem og tilbage. Men det vil sådan helt generelt være noget, der har den her forskrift, der bestemmer, jamen, hvordan ser de her højspændingsledninger ud, når de ligger og hænger fra masterne. Så det er et af de steder, man løber ind i en cosinus hyperbolisk.